der er ikke liv uden planter, og det er faktisk vores virkelige guder på jorden. De samler med solens energi, som vi andre ikke kan, og de laver samtidig ild til sig selv over os andre. Hvad er det, du siger, du har der? Er det en makrel? En makrel? Nej, hvad er den fin? Nej, og krabben er ved at spise den. Så er der rigtig mad til krabben. Skal I med på havskovstur med os? Ude i vandet? Det vil I gerne. Med badetøjet med og ud i vandet. Vi skal ud og undersøge den havskov, hvem der bor derude. Her i havskoven trives rejerne fint. Rejen er ikke overfisket, men derimod har vi taget 90% af verdens fiskebestande op af havet. Vi står også med problemer som, at vandet er blevet for surt, at der er iltsvind, og det bliver for varmt. Vi må lære at arbejde med naturen i stedet for mod naturen, det har vi gjort alt for længe. Vi må genbruge, slukke for elektriciteten derhjemme. Naturen gør et kæmpe arbejde for at rense. Her er det sandormen, som har spist det døde nede i sandet og skyder rent sand ud til pølser. Hvad har du? Må jeg se noget spændende? Nej, hvor spændende. Hvad er det for en fisk? Ja, det er en hundestejle. Det er en hundestejle. Det er en hundestejle. En trepikket, tror jeg. Til de andre. Oven i køben. Ja. Så den kan jo komme i akvariet, hvis I vil. Men det må vi se. Nu skal vi foreløbig have det i baljen. Så må vi overfalde. Det er noget dernede, kan man sige. Jeg har nemlig indbudt dem til en lille fest derude, der har været i nat. De ligger og sover rusen ude herude. Så vi får mange krabber op i dag, når vi går ud og henter dem. Men det er sådan, at man kan tage dykkerudstyr på her. Det kan man, fordi ham der Cousteau, hvis I kender ham, han er sådan en brønd mand, der filmede hajer og alt muligt. Han har en søn, han er også blevet naturvejleder. Og han siger til os, at vi skal tage dykkerudstyr på og komme ud i havet og kigge lidt tættere på det. Og dem, der ikke dykker, de kan gå ned på det lave vand og kigge ned på en vandkigger der. Vi er bygget af små bitte celler, der har den egenskab, at de kan trække sig sammen og udvide sig. Det gør vores hjerteceller og pumper hastigt blod igennem os. Vi har saltvand i os. Vi er født i saltvand i mors mave. Og mens vi her betragter vandmandens rytmiske bevægelser, bølger vi selv med i havets rytme. Her har posthornsormen fundet levested på en plante. Og her er den smukke gaffeltang ved at trække sollys. Den etårige strengetang her har små fine hår på sig. Derved har den større overflade og kan trække mere næringsstof. En sandmusling, den må være med hjem. Boksen mere her, et par stykker hernede. Nej, kom. Ja. Ligger endnu. Ja, det krabber der med. De laver lige noget andet her. Så er det der. Så er der krabber på det. I vandet, mand. Er du større? Kom lige. Den er sød. Nu er der højt. Ej, vi skal lige vise dig. Prøv at lave sådan en skål med hænderne. Og vær lidt rolig med hånden. Prøv at lave sådan en skål med hænderne. Kan du det? Holder den bagfra, sådan. Så kan den ikke bide. Se her, så tager vi lige. Vi har mini-laboratoriet med her, så kan vi komme tættere på. Nu skal vi lige se her, hvis jeg lige må få lov her. Nu kan vi se her i, at der er en reje i, og nu kan vi bedre se, hvad det er for en, ved at kigge ind i den. Så kan vi kigge herfra, og vi kan også kigge hernede. Vi prøver at lade den gå rundt, så vi kan se en god hestereje hernede. Godt slå. Og men sanden om rejerne ikke kunne blive til noget, når først man får dem kogt og lavet det til. Er det godt med sådan en rejemad der? Det duer bare, det duer. Det er bare det bedste. Er de fra Havnsø? Yes. De kan lide det. Ja, de kan lide det. Kan du lide at fiske? Ja. Og der har du en fiskestang der. Det kan du godt finde ud af med både hjul og det ene og det andet, der jeg kan se der på. Og så derude. Hvad ligger der derude for enden af den stang her? Hvad er der på? Er det sådan en fladfiske? Ja. Hvad er der på krogen så? Meget godt. Og du gør det samme. Du er også ude at fiske? Ja. Det er sjovt? Ja. Det er vældig godt. Håber, I fanger noget. Men lad os tage med Jean-Michel Cousteau og også Naturstyrelsens indbydelse til at gå ud og se med brille og snorkel under vandet. Og herude på det dybe vand, helt ude ved indsejlingen til havnen, er der 5-6 meter. Fyldt med rødkrummelsvampe,
Fiskene er havkarusser, man træffer på alle dybder nede i dybet. Gemmesteder og huller. Ja, og prægtige søanemoner. Gamle eksemplarer af blåmuslinger med roer på. Og selvfølgelig finder vi også her brandmanden. Røde alger. Og vores gode ven krabben. Her ved kysten på det lave vand er det et vigtigt opvækstområde for fiskeølet, og det vrimler med det. Et forunderligt liv, når man kommer i dybet i den savse verden. Hvordan går det, fru? Får de fanget nogle krabber? Kun i der heldigbruden der. Er det dem, der vinder? Ja, det er lige dernede. Hvad siger de? Er det dem, der er vinderen, siger de? Den har de der. De deltager altså i dagens krabbefangst her og væddeløb og det hele. Ja, det er desværre ikke mig, men min mor, der har fanget dem. Jeg er Jean-Michel Cousteau. Hvad har I med? Hvor har I med, må jeg se? De er sjove her. Det er så meget hej, hej. Er det ikke sjovt? Jeg er Jean-Michel Cousteau. Ja, det er rigtigt. Det er spændende ikke, at se sådan nogle ting inde i akvariet. Ja, de har deres knogler udenpå. Jo, det er rigtigt, ja. Det er faktisk rigtigt, ja. Og du har hørt lidt af hver, kan jeg høre. Om både krabber og alt muligt. Så jeg har rigtig mange dyreleksikoner. Ja, er det også det? Jeg har over 21.